Altså, da jeg bliver vækket den nat, havde jeg ingen anelse om, hvad det var, der ventede mig derude. Ingen anelse. En ekspedition til Sibirien i 1999 gik helt galt for Rane Wilderslev. Det at ryge ned i tuberkuloseramt fængsel i Jakutsk ville være den mest heldige udgang. Altså, der ville være stor risiko for, at jeg ville blive slået ihjel bare i arresten. Han lagde sig ud med den russiske mafia om at flygte ud i ødemarken. På et tidspunkt kan jeg huske, sidder jeg uden foran af bjælkehytten der, ikke? Og kigger ud over det her golde, frosne landskab og tænker, hvordan fanden kunne det komme hertil? Altså, hvordan kan tingene gå så galt? Hvad har jeg haft gang i? Og endte på kanten af livet. Og nu ligger jeg bare og har smerter i mine arme og ben. Altså, de gør ondt. Nærmest som en slags vokseværk, kan man sige. Det er sådan en følelse der, ikke? Altså, jeg er helt sikker på, at vi skal dø. Det er jeg. Er helt sikker på, at det her, det bliver enden. Jeg har brugt en del tid med Rane de sidste par måneder på at få historien om ånder, kærlighed og depressioner, om storpolitik, bjørne og patroner. Og jeg løb bare om at sige sådan, Rane, du klarer det, du klarer det. Du skal nok klare det, du må klare det. Altså, jeg var sgu på sammenbrudets rand, det var jeg nok. Og jeg kan se, altså, af sådan en 100 meter fra mig, der kan jeg se en stor skygge, der står bag nogle pilekviste. Og jeg tænker, det er Chatunbjørn. Men der går ikke lang tid, så tænker jeg, uanset hvad det er, så skal det dø. Fordi hvis jeg ikke får skudt det her, så dør vi, ikke? Det er blevet til DR-podcast-serien 4 patroner på lommen, som er produceret af People's Press og som er ude i dag. Du kan finde den der, hvor du hører podcast. Og så tager jeg altså min Leatherman-kniv, den der tang der, der er i foldekniven, ikke? Og flår tanden ud. Hold livet højt, samtalerne dybe, og god jul. Thank you.